Best for søjl, grøngødning og efterafgrøder, fordele og ulemper. Hej, mit navn er Vincent, og jeg laver en masse forskning i brug af grøngødning til reduktion af jordborende sygdomme. Derfor er jeg opmærksom på, at denne praksis har en masse fordele, men også nogle ulemper. Disse vil blive præsenteret i denne video. Effekten af efterafgrøder og grøngødning er ikke specifik og kan påvirke en bred vifte af jordborende sygdomme samtidig. Da de ikke har en specifik virkemekanisme, er det ekstremt usandsynligt, at patogener eller nematoder vil udvikle resistens over for disse anvendelser. Det er en naturlig metode og derfor bredt accepteret, især hos forbrugere og miljøorganisationer i sædskifte med dominans af bestemte grupper af plantearter, f.eks. brassicaarter, kål i en grøntsagsproduktion, kan efterafgrøder eller grøngødning bruges som sanerende afgrøde til at afbryde denne rækkefølge og derved reducere trykket af jordborne sygdomme. En sanerende afgrøde er en afgrøde, som ikke er værd for de samme sygdomme som hovedafgrøden og derved afbryder sygdomscyklus. Der er mere information om dette emne i Best for Soil videoen om sædskifter. Hurtigt voksende afgrøder med stor røddybde kan bruges til at fastholde det kvælstof, som er mineraliseret i jorden i de varme sommer- og efterårsmåneder. Dette reducerer nitratudvaskning til grundvandet i vinterperioden. Efterafgrøder beskytter jordoverfladen mod vind og nedbør og reducerer forekomsten af erosion. De forbedrer infiltrationen af vand, som især er nyttigt i situationer med kraftig regn. Derudover stabiliserer det tætte rådsystem jorden, hvilket især er vigtigt på skrånende arealer. Plantedække af jorden kan være en mulighed for at opfylde de grønne krav. Med det rigtige valg af efterafgrøde kan denne forpligtelse anvendes til at forbedre jordens sundhedsstatus. Sammenlignet med andre metoder, såsom dampsterilisering eller brug af kemikalier, så er brug af efterafgrøder i mange tilfælde billigere. Grøngødning og fangafgrøder frigiver næringsstoffer til jorden. Fangafgrøder, som dyrkes for at modvirke tab af næringsstoffer, især nitrat, medvirker til at spare penge, da det mindsker behovet for tilførsel af næringsstoffer til den efterfølgende afgrøde. Dyrkning af efterafgrøder forbedrer jordstrukturen. Arter med en stor røddybde og pælerødder, som f.eks. brassika-afgrøder, forbedrer infiltrationshastigheden af vand og derved reduceres tabet af regnvand ved afstrømning. Selv hurtigt voksende efterafgrøder behøver mindst to måneders vækst om sommeren og en endnu længere vækstperiode på køligere tidspunkter af året. I dette tidsrum kan jorden ikke bruges til andre afgrøder, som kan høstes og sælges. Det kan være et problem at få fat i frø fra specielle efterafgrøder, som f.eks. tagetes, og brugende disse skal derfor planlægges i god tid. Når en landmand dyrker en ny efterafgrøde, mangler der ofte viden om afgrøden, og der vil ofte være mangel på det korrekte såudstyr, hvilket kan være en forhindring for en succesfuld etablering af afgrøden. I nogle lande er der regler, som begrænser indarbejdelse af grøngødning i jorden, eller har betydning for andre områder inden for afgrødernes agronomi. Efterafgrøder og grøngødning kan være værtsplanter for jordborne sygdomme eller nematoder, som også kan inficere hovedafgrøderne i sædskiftet. I disse tilfælde kan de øge presset fra jordborgerne sygdomme i stedet for at reducere det. Når efterafgrøder ikke fjernes eller indarbejdes i jorden før dannelsen af frø, så kan afgrøden selv blive et ukrudtsproblem, især græsarter. Best for søjledatabaserne for værts- og ikke værtsplanter af patogener inkluderer også en lang række efterafgrøder og grøngødningsarter. Landmændene kan derfor bruge dem i planlægningen af et sundt og robust sædskifte.